God aften. Så er vi nået til min nytårstale. Dronning Saras nytårstale. Jeg vil ønske jer alle sammen et rigtig godt nytår. Og sikkert år det har været i år. 2020. Puha. Corona. Og nedlukninger. Restriktioner. Samfundssind. Mange på samfundssind. Lad os håbe, at 2021 bliver bedre. Lad os håbe, at vi får bugt med den. Eller i hvert fald lære at leve med den, og lære at acceptere, at det er anderledes. At vi ikke på samme måde mere kommer til at måske at kramme, give knus med alle og enhver. Og at vi finder ud af at få en erstatning i stedet for at give hånd. Og vi måske gør som inderne siger namaste. Sådan her. Men jeg håber, I alle sammen får en god aften og en god afslutning på 2020. Og en god start på det nye 2021. Kan I have et rigtig godt nytår. Hej.